Velkommen til Dobbelt Cookie konkurrence. Og man balancerer på den der ting. Du pil på den lige nu. Hej på den. Se, okay, nu kan du se. Okay, og det er reglerne er enkle. Man må ikke røre jorden, og man må ikke... Her, så dør man. Ja, og man skal røre sig. Man må ikke bare gøre det. Man skal gøre det. Ja. Så vil ellers sådan være. Yes, okay. Og hvis man rører jorden, så dør man selv. Ja. Vent lidt. Jeg er ikke klar. Ja, du skal lige være klar, og så i dag bruger vi min fars iPhone. Ja. Det er min fars iPhone 4. 1, 2, 3, nu. Og ups. Ja, sorry. Okay, vent. Okay. Maria Lovely fails, så start. Okay, 1, 2, 3, nu. Hvorfor trykker du ikke på runde, Maria? Og hvorfor trykker du på pause? Jeg troede, du rørte jorden. Gjorde jeg ikke? Ja, sorry. Igen. Okay, undskyld. 1, 2, 3, nu. Okay. 5,86. Eller nej, 5,49. Fordi... Nej, det er 5,49, fordi jeg satte den på runde. Nej, det var fordi jeg satte den på runde, og så stop, fordi jeg troede, vi kunne gøre sådan, sådan begge to, sådan. Men så er det 0 stille. Nå, du skal bare have hele gassen. Jeg skal lige skrive ind her. Okay, filmer du? Er du klar? Ja, har du sat den? Vent, ja, den er nu. Ja. Sådan. 3, 2, 1, nu. Rørt. 7,46. Woohoo! Jamen! Okay, så skal vi se. Det der S. S 5,6 49. Ja, 49. Der blev du snyder! Nej, jeg kom til det. Jeg læste nej. 34. Okay, Banknet Sofie løgner. Jeg vandt. Jeg er 7,39. Der står ikke 39, Maria. Det er 46. Nå, 46. 7,46. Og hendes er 5,49, okay? Og sådan. Og vi vil bare sige bye. Bye. Farvel.